ikke så godt, men han er glad og har det godt. Han glemmer bare nogle gange, hvad han er for en. Er jeg en mumledør? Nej. Er jeg en fumletyr? Nej, nej. Er jeg en trillebør? Nej, du er en tumlerør. Er jeg en humlestør? Nej. Er jeg noget dumlesmør? Nej, nej. Du er tumlerør. Nå ja, tak søde børn.